Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal jeg vise min skins, men det er nummer 2. Så vi starter med chapter 1. Der har vi den her Frozen Love Ranger. Virkelig fedt skin, sådan mange detaljer-agtigt. Så har vi Frozen Raven fra season 7 sammen med ham her. Det var sådan en pack. Frozen Raven, også virkelig fedt skin. Meget fedt, hvordan sådan øjnene kun lige kan se sådan i mørk. Så har vi Frozen Red Knight. Det er også et virkelig fedt skin. Virkelig fedt. Også fra season 7. Så har vi Marshmallow. Season 7 også. Virkelig fedt med de her Marshmallow nogle. Aura. Også virkelig fedt skin. Mange der stadig bruger det. Sådan det er fra season 8. Inferno. Season 8. Også virkelig fedt skin. Købte sådan en pack. Jungle Wake. Den nye form med ham. Den var i shoppen her for nylig. Også fra season 9. Så har vi Liberator. Hvis nogen spiller formet, så ved jeg, at det har været i shoppen. Så altså, det er altså ikke det helt OG, som var der i season 1. Fordi så ville jeg have det i sort og guld. Det får man, hvis man havde haft det helt fra starten, men så er lang tid siden, var jeg slet ikke spillet. Det har været i shoppen, så jeg købte det, fordi det er virkelig fedt. Så også med en style, det var lidt op i toppen her. Jeg kan bedst lige spille faktisk med den her. Nej. Der er også noget smiley her. Det har jeg faktisk ikke set. Så Skull Trooper. Selvfølgelig season 1. Snowfood, season 7. Også en style. Den her, og så den hvide hernede. Snow Strike. Det kan jeg faktisk virkelig godt lide. Jeg har også glider og pickaxe og backblink til den. Det er faktisk, synes jeg, et virkelig fedt skin. Jeg er så videre til chapter 2. Og ja, det har vi også. Dark Haired, chapter 2, season 3. Ninja, chapter 2, season 1. Insane Takuno, chapter 2, season 7. Molten Ragnarok, chapter 2, season 7. Rose Lord, chapter 2, season 7. Nick Fury, chapter 2, season 8. Jeg er lidt forkølet af det. Kylo Ren, chapter 2, season 1. Blacklash, chapter 2, season 4. Charles Double Agent, chapter 2, season 3. Designing Dribbler, chapter 2, season 1. Double Agent Hush, chapter 2, season 3. Double Agent Wildcard. Det vil jeg vise de her 3. Det er faktisk sådan noget. Chapter 2, season 3 også. Marigold, chapter 2. Nej. Det må jeg virkelig undskylde. Chapter 2, season 5. PG Patroller. Det er også virkelig en af mine yndlingsjuleskin. Eller det er min yndlingsjuleskin. Chapter 2, season 1. Shadow Enforcer. Chapter 2, season 7. Og Trixie, chapter 2, season 8. Lad os se, om vi har nogen fra chapter 3. Det har vi da. Vi har Cypher PK. Det er også virkelig fedt skin. Chapter 3, season 4. Spider-Man No Way Home, chapter 3, season 1. Og Azuki, chapter 3, season 1 også. Der var ikke så meget. Chapter 4. Ja, det har vi da. Mr. Beast. 6000, chapter 4, season 1. Og Goku Black, chapter 4, season 2. Nu kommer vi op til chapter 5, hvor jeg altså har mange. Nej. Det er chapter 5. Nu er jeg Battle Pass. Der har vi altså chapter 5, season 3. Puppet Master Q, chapter 5, season 3. The Weekend Comeback, chapter 5, season 1. Det fik jeg faktisk lige da det kom.
I chapter 5 sæson 1, der fik jeg det. Ja. Captain Jones, chapter 5 sæson 4. Doom, chapter 5 sæson 4. Emma Frost, chapter 5 sæson 4. Queen Pool, chapter 5 sæson 4. Iron Man, chapter 5 sæson 4. Men Iron Man MK, ja, 45. Mysterio, chapter 5 sæson 4. Pilmarin, chapter 5 sæson 4. Fury. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Chapter 5 sæson 4. War Machine, chapter 5 sæson 4. Westerland Magneto, chapter 5 sæson 4. Poseidon, chapter 5 sæson 2. Chapter 5 sæson 2. Aphrodite, eller andet, chapter 5 sæson 2. Artemis, chapter 5 sæson 2. Assist Marvin, chapter 5 sæson 2. Jeg tror, jeg købte chapter 5 sæson 2. Det kan jeg virkelig godt ud. Avatar State Arm, chapter 5 sæson 2. Bright Raider, chapter 5 sæson 3. Kerberos, chapter 5 sæson 2. Champion Stash D, chapter 5 sæson 1. Donatello, chapter 5 sæson 1. Felina, chapter 5 sæson 4. Gummy Team Leader, chapter 5 sæson 4. Det elsker jeg virkelig også. Hades, chapter 5 sæson 2. Hope, chapter 5 sæson 1. Apropos, chapter 5 sæson 1 var faktisk min yndlingsseasons, og er det alle dem, jeg har spillet i. Jack Sparrow, chapter 5 sæson 3. Carvel, chapter 5 sæson 1. Det kan jeg virkelig også godt lide. Korra, chapter 5 sæson 2. Lissig, eller hvad han hedder. Chapter 5 sæson 3. Medusa, chapter 5 sæson 2. Megalodon, chapter 5 sæson 3. Magiangelo, tror jeg, chapter 5 sæson 1. Montage, chapter 5 sæson 1. Nisha, chapter 5 sæson 1. Oscar, chapter 5 sæson 1. Peabody, chapter 5 sæson 3. Peter Griffin, chapter 5 sæson 1. Ringmaster Scar, chapter 5 sæson 3. Rust, chapter 5 sæson 3. Saskia, chapter 5 sæson 3. The Machinist, chapter 5 sæson 3. Valeria, chapter 5 sæson 1. Megan Jonas, chapter 5 sæson 1. Og Zeus, chapter 5 sæson 2. Chapter 6. Der er ikke så mange. Godzilla, det har jeg slet ikke set, jeg har fået. I hvert fald Karok, chapter 5 sæson 1. Det fik jeg lige, da jeg havde købt. Der købte jeg det. Lige da det var commission. Samael, chapter 6 sæson 1. Nico Hatsune det der bruger lige nu. Skriv lige ned i kommentaren, hvad for en skin jeg skal bruge i min næste video. Chapter 6 sæson 1. Santa Dog, chapter 2 sæson 1. Area Assault Bomber, chapter 5 sæson 1. Diago, chapter 5 sæson 1. Godzilla Evolved, chapter 5 sæson 1. Hero Baymax, chapter 5 sæson 1. Jade, chapter 5 sæson 1. Jeg tror ikke, season Kendo, chapter 5 sæson 1. Ny Anja, chapter 5 sæson 1. Renegade Rebel, chapter 5 sæson 1. Shadow Blade Hope, chapter 5 sæson 1.
Det må jeg virkelig undskylde. Shadow. Chapter 6 Season 1. Skull Commander. Chapter 6 Season 1. The Night Rose. Chapter 5 Season 1. Jewel Jacket. Chapter 6. Hvorfor siger jeg så Chapter 5? Chapter 6 Season 1. Glimtail. Nå. Måske. Hvad har det været der? Nej. Men jeg har altså også nogle skins for den her chapter 2 remix, der var der. Blandt andet Snoop Dogg. Men jeg tror ikke, at jeg viser mine Blackpinks og pickaxes og glass og cakes, og der er kun én. Fordi det vil tage for lang tid, så jeg håber bare, at vi ses i næste video. Hej!